Det er grunden en god idé. Ja, I må koble med broen. Så bliver det alligevel mig. Tak. Nej, måske ikke. Så. Så går vi lige rundt ned til venstre, og så finder vi et passende sted at lande. Så lande her på marken nu? Nej, vi går ned og tager en fuldgårds, eller vi tager en fuldgårds, så lander vi hernede på flyvepladsen igen. Der er masser af højder. Jeg kan godt regne med det. Ja, ja, sagtens. Det virker farligt det her. Det er tæt på jorden, da. Ja, vi er over 100 meter op. Ja, nu skal de også. Det er en sø herovre. Ja, ja. Jeg forsøger bare lige at lande lidt kortfedt, der ligger vejer ude og sådan noget. Forsøger du det, hvis du ikke er ikke sikker på det? Nej, jeg er helt sikker på, at det bliver landet kort, den her flyver. Ja. Det vil helst ikke være det der et forsøg, altså. Det er du sådan set. Der må der være noget bedre, men det er der ikke det. Jo. Jeg har vendt rundt på nede på endnu. Ja, det kommer. Her var jeg glad for, at de gik godt det her altså. Ja, det er også.